dejlig dag i dag. Solen skinner. Det er simpelthen så lækkert det her. Så, kom så. Og gæster. Det vil lige kunne se tømmeren også. Det er altså bare lige til at blive godt humør af. Det er noget andet op i det her. Ude at opdage verden. Hej, det er Jan Oster, og i dag der vil jeg fortælle om, hvordan man blander kalk, og vi skal prøve at se, hvordan det foregår, når man kalker, og så det holder. Men allerførst så skal I have blandet noget kalk, og der skal vi have fat i det her, og sådan et mål, det er jo det er 1-5. Altså en kalk, og så 5 del vand. Se, kommer lige. Sådan. Sådan. Det er cirka 1-5, sådan i grov træk. Og så skal det lige blandes. Og der har jeg sådan en piskeris her. Det er rigtig godt til det. Og det, jeg bruger, det er ulagret kalk. Og det er faktisk det er en overset ting, fordi at alle steder, hvor man kigger om sådan noget der og ser på det, der skal det være lagret kalk. Det skal være lagret kuglekalk. Men her på museet, den fynske landsby, der har jeg kalket meget med ulagret kalk. Altså det vil sige, det jeg laver med det samme fra brændt pulverkalk, det kan jeg kan kalk med det lige med det samme. Og det har samme holdbarhed. Altså det holder i mange år. Så derfor anbefaler jeg det også at bruge ulagret kalk. Men lagret kalk, det giver mening, hvis man er ude i noget af her aggressivt miljø. Og altså for eksempel nede ved havet eller kirketårn eller bygninger, der står ubeskyttet, så giver det god mening at bruge noget lagret kuglekalk. Men til almindelige huse, hvor der står i læ og sådan nogle ting, der holder det i mange år med ulagret kalk. Det skal være en mellemting mellem letmælk og sødmælk. Så er det den rigtige blanding. Se, der kan man se, der dækker det neglen, ikke det? Men man kan alligevel se, man kan skimte neglen. Så det er lige som det skal være nu. Det er noget, der kan holde i mange år. Så skal der kalkes. Så er vi kommet ned til stedet, hvor jeg vil demonstrere, hvordan der skal kalkes. Og i en af de andre film, der laver jeg det her. Og det er klar til kalkning nu. Så skal man altid huske lige at røre kalken lidt op, fordi den består jo af kalkkrystaller, som daler ned stille og roligt. Og hvis ikke man rører i kalken en gang imellem, så får man noget tyndt vand og kalk med, og noget meget tyk noget ned i bunden. Der er nogen, der laver den fejl, og så siger de jo, jamen det holder jo ikke. Nej, det er klart, det ikke holder, fordi at man ikke får rørt. Så dypper man kalkkosten, og så er det vigtigt lige at slå den godt af. Jeg gør det gerne på den her måde. Og så kalker jeg. Så kalker jeg vodt i vodt. Det er ikke noget med, at jeg forvander først, fordi så vil kalken ikke rigtig virke. Så vil det bare løbe ned ad væggen. Altså for det første, så er kalken, den er jo smuk at kigge på. Den reflekterer lyset, fordi at den netop består af krystaller.
kalkkrystaller. Altså plastikmaling og sådan noget der, de har slet ikke den egenskab, eller cementmaling har ikke de egenskaber. Og det så noget, de tynde lag af det får her, ikke? Det skaller jo ikke af, jo ikke? Og kalken har fået sit dårlige ry ved, at man kalker for tykt, og så skaller det af. Men de tynde lag, de skaller ikke af. De skal næsten slides op af værliget, ikke? Så kan man så sige, at om 10 år, så skal det så kalkes igen. Og så en anden vigtig ting, det er, at man skal altid kalke i skygge. Når man forbereder sit kalkearbejde om morgenen, så skal man se, hvor solen er, så man kan kalke i skygge. Det er vigtigt, fordi hvis solen den står på, så tør kalken for hurtigt ud. Her er det for hurtigt op. Skulle man komme i det beknep, hvor solen den kommer hurtigt på, så når man har kalket sådan på tavle her for eksempel, så kan man tage nogle af de sæk her og hænge på. Og de er altså fremragende. Sådan. Så lige sømmer dem op i træværket. Tømmer, så giver det en god beskyttelse. Så kan det hærde i fred og ro det indenunder. Nu vil jeg lige vise jer noget kalkearbejde, som jeg synes, I skal se. Og det holder rigtig godt. Det er turpuset her. Det er næsten 6 år siden, at jeg ordnede det. Der skravede jeg de gamle lag af. Der havde jeg fået sådan nogle tykke lag, som selvfølgelig ikke kunne holde. Og trak det op med kalkmørtel. Og fik en sådan nogenlunde fin finish på. Og 3 gange kalk. Og hvis I kigger henad her, så kan I se, det er sådan i solen, ikke? Det er sådan en silkeblød overflade, det har. Og det viser virkelig, hvad kalken den kan. Altså, den reflekterer solen. Og de tynde lag der, det vil aldrig nogensinde skalle af. Det vil det altså ikke, når det har fået sådan nogle tynde lag. Det er kun, når man kalker for tykt, at det skaller af. Så, og det, jeg synes, det er dejligt at se på, at det stadigvæk holder. Så det der med, at man skal kalke hvert år, det er simpelthen en myte. Og den skyder jeg ned lige så tit, at jeg kan komme afsted med det. Så ja. Og her, der har vi Vierslevhuset. Det skal I altså også lige se. Det er omkring 9 år siden. Det blev lavet, og alle tavlene var ude, og I kan se, der er kommet nye fodram i her nogle steder derhenaf, fordi den var fuldstændig væk. Og det betød så, at jeg skulle rense alle stenene, og så når tømmerne de var færdige med det, de skulle lave med træarbejdet, så skulle jeg mure tavlene i igen. Og så har jeg filset dem og muret op og filset, og så har jeg kalket det. Det har bare fået 3 gange. Men se, hvor flot er det stadigvæk står. Det er altså en fornøjelse at se. Så, og det der er ikke noget andet materiale, det synes jeg ikke, at der kan slå det der. Sådan en fuldstændig silkeblød og silkemat overflade. Og her også. Hvis vi prøver at kigge hen ad undertavlene der, ikke? Se hvor fint. Og hvis I lægger mærke til det, der konsekvent, så skærer jeg jo, altså når jeg filser det, ikke, der, så skærer jeg, så man kan se kanten af tømmeret. Fordi når det arbejder, så vil det jo gerne, og hvis man spækker ud eller på tømmeret, så vil det gerne slå mørtlen af. Ikke? Men der er ikke nogen afslag her, så derfor så er det vigtigt at sørge for lige at skære, så man kan se tømmeret. Det er altså bare lige til at blive godt humør af.